hissig. Arf. Arf kan ikke sove. Måske hvis Hissy fortalte Arf en historie. Sov nu bare, Arf. Kom nu. Okay. Men kun for den ene gang skyld. Når du snøfter og nyser og har en rigtig dårlig dag, læg så hovedet på puden. Prøv at slappe af. Vi kan alle blive forkølet. Host, se næsen løber, men du vil få det lidt bedre, hvis du får lidt fred, ro og hvile. At hvile lidt, det er nummer et. Men gælder det mon for en robot? Prøv selv at gæt. At hvile lidt, det er nummer et. Men gælder det mon for en robot? Og bap, prøv selv at gæt. God bedring med dig, makker. Tryk på skærmen for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.